Danish Emergency Management Agency, eller er det virkelig Danish Emergency Management Agency? Værnepligtige fra Beredskabsstyrelsen på Bornholm bliver ramt rigtig hårdt. Ligesom kommunen der. Opla. Vi er i gang med en dybdegående journalistik med omtanke her på Beredskabsstyrelsen på Bornholm. Der foregår ting og sager, som folk ikke har drømt om. Se med her. Mette, hvad var det, der skete her på foden? Kan du fortælle om? Jamen, nu har vi sådan nogle lækre befalingsmænd her på stedet, at da der stod hele fire på gangen, så var jeg jo nødt til at falde for dem. Ja. Og så gjorde det så lå jeg. Ja, det er hårde sager. Fortæl lige om, da du faldt. Altså, hvad fanden skete det? Jamen, som sagt, det er helt vildt, det der. Jeg kommer jo gående op. Jeg har lige været nede og afleveret en klud. Og så står de bare 4 mænd. Talstærkt har de mødt op på min gang. Og så... Nå, du fortæller, hvad skete. Og så faldt jeg. Ja. Hvad der skete egentlig? Altså, det er bare forstået. Du er ikke engang brækket eller noget? Jeg stopper lige film her. Vi er nu indenfor, hvor Mette hun kom til skade. Men se her. Der er et lille fodaftryk her. Hvilket formentlig det var årsagen til, at hun knækkede foden. Eller formentlig brækket, som hun selv siger. Hvis jeg prøver at komme med her. Hun er helt galt. Prøv at se her på gulvet, ikke? Altså, der er fuldstændig skæve knække. Der er jo ikke noget tvivl om, at hvis man går her, så er det over til der. Altså, jeg skal ikke sige til nogen, men altså, jeg tror, det er en fælde, det der. Du kan bare forestille dig, at man går over, og så kommer man til at sparke det der væk, ikke? Og så ser man over, og så går man bare bagover. Vi er jo så inde hos et af værelserne hos Ældstehold. De er så rejst hjem nu, så de er jo umiddelbart ikke noget med det her at gøre. Vi snakkede med Mette tidligere, og det er jo tydeligvis ikke den eneste, det er gået ud over. Daniel, fortæl lidt om, hvad fanden der er sket. Men altså, det startede ud helt forfærdeligt. Vi blev sendt ud til en sø, der var oversvømmet. Og så fik jeg en bombe ned over mig, og nu er jeg været ude af skræmning. Undskyld, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke tale om det. Det er helt forfærdeligt. Det hele startede så godt med solskin og hentehår. Det er ting og sager. Du kan prøve at se, hvor glade de er. Ej, det var en god dag. Ja, prøv at gå videre en gang. Prøv at se, og læg lige mærke til, at Lasse er krakkeleret her. Vi prøver det på lidt videre her. Prøv at se her. Det er helt galt, den her. Hold da kæft. Det er faktisk således, at de hold, som har været her i Beredskabsstyrelsen, man ved faktisk ikke, hvor de er blevet af i verden. Det er faktisk 5% for hvert hold, der overlever. Når de kommer retur. Der er fortidslev af folk, der er blevet syge og skrevet med sprittus på væggene. Og det er helt galt. Nu er blevet set. I kan godt se, at det er jo ikke normale unge mennesker, der ligger herinde med computer og har det godt. Det var hash. Det var hash, de overførte her. Det er fuldstændig vanvittigt. Okay. Før der boede der 3 unge mennesker herinde. Men det ved sgu ikke, hvor fanden de er henne. Der er sådan en lev, shampoo og en juice. Jeg ved faktisk ikke, hvor sugerøret det er henne. Den er 4 år for gammel. Det er jo faktisk... Ja. Det er jo en af de ting, man kan se, når der er noget galt, og sugerøret det mangler på en juice. Der er... Prøv at se her. Prøv at se, hvordan du er taget ind. Det er jo i hvert fald 14 dage siden, der er nogen, der har haft noget af den her gør. Men vi ved ikke, hvor fanden de er henne. Dernede også. Du kan se, det hele det er fuldstændig rødt. Der ligger en banan her. Der er fuldstændig smadret. Jeg tager klip her, det er simpelthen for hårde scener.
til det sted, hvor vi opbevarer de døde. De er meget, meget syge, så vi har ligesom bare stemplet dem som døde. Lad os træde indenfor. Ja. Ja. Optaget er et andet ord for død. Det her er så en af vores meget, meget syge patienter. Du kan se, vi serverer om kun lort. Jo. Ikke? Hvordan har du det? Ja, det er nogenlunde nu. Hvad er nogenlunde? Er du død, eller? Nej, jeg er ikke død. Okay. Han er i fornægtelse. Hvad laver I? Hvorfor har han ikke gasmask på? Vi havde ikke råd til det. Så vi måtte opbringe Så skal Jørgen også fanges. Vi måtte opbringe manden. Jeg bliver nødt til at gå ud nu. Ja. Jeg vil have ud. Man kan kun være i korte perioder i gangen, fordi ellers så er man også stemplet som død. Jeg skal lige skide. Vi står nu ved vores anden passager. Igen, ikke? Så løber man. Det er vores anden sygestue i gang her. Det jeg synes man skal bide mærke i her, det er, at en sodavand koster 16 kroner. Iskolde. Men der er ikke nogen sodavand. Jeg skal lige ud og pisse. Yes, hvad sker der her? Jeg er ude og vogte fra døde påfugle. Hvad kan det være? Det er fordi, de kommer bare. Men er der en eller anden sygdom florerende her på Frederiksberg? Nej, men det er fordi, de drikker vores BX24. Nå, hvad fanden er det for noget? Det er sådan noget, vi bruger til rensning af fiskekugler. Hvor for helvede, mand. Døde påfugl. Hvad fanden? Det har jeg sgu ikke lige hørt før. Der fik vi også det med. Jamen, det er helt vildt. Hey! Det er simpelthen... Graflad, jeg kan også gå med her, mand! Jeg står her med 2 befalingsmænd her på stedet. Har I hørt noget om, at folk bliver syge lige pludselig? Nej, det har vi simpelthen ikke hørt noget om. Nej. Det sker ikke her. Det sker ikke her? Ja. Og jeg har heller ikke hørt noget om, at folk de arbejder op mod 20 timer i døgnet. Jo, men så har de jo også 4 timers hvile. Deres løn er også regnet ud efter det. Den er god, der kører. Fatter ingenting. De får mad og pølse. Det er godt. Det her, det er kafeteriet på Beredskabsstyrelsen. Det er stedet, hvor vi spiser, hygger og snakker. Men det kan jo også være stedet, der gør, at folk de lige pludselig falder for vrangforestillinger og bliver syge. Der foregår mange ubeskrivelige ting herinde. Blandt andet bliver der også malet sidste år. Det kan man ikke se. Som om, at der sker ting, som man ikke sådan lige kunne forvente. Som om folk de dukker op ud af ingenting.